Hej. Jeg står lige nu her i Aquadome, som er et kæmpe spabad i Lengefeldt, et kvarters gratis bybus for sund. Det er super lækkert. Der er en kæmpe sauna-afdeling, der er både udendørs og indendørs bade. Så det skal I prøve, hvis I en dag bliver lidt træt af skivejr. Hej hej.